Ja, men det vil jeg antage. Så kommer der jo en decideret en queen op på skærmen. Det er jo hendes image. Oh. Altså, jeg elsker Destiny's Child, men jeg ved godt, at det her kommer til at handle om Beyoncé, gør det? Hun har altså seriøst den flotteste figur ever. Jeg elsker Beyoncé. Kæmpe fan. Hun er så smuk. Altså, jeg ved slet ikke, hvordan man kan være så smuk. De der andre fra Destiny's Child må virkelig være sådan, virkelig bitre over, at Beyoncé har fået så meget fame. Og de er bare sådan lidt nobodies. Det er lidt mærkeligt at tænke på, at det var det mest kreative, man kunne lave dengang på en strand, og alle gjorde det. Og hun 30-40. Altså, hun har fået børn, ikke også? Så hun ligner jo fandme en på 25, ikke? Altså, hvordan gør hun? Det er så sindssygt, hvor trænet hun er i sådan... Hun er jo ikke sådan virkelig petit i kroppen, men det er jo muskler, det er jo kurver, der er så flotte. Jeg er virkelig misundelig på hende. Jeg elsker hende og Jaycees forhold. Man bliver virkelig bare så glad at se dem sammen, fordi de er bare sådan perfekt par. Jeg er bare så ked af, at jeg nogensinde har set den live. Det er sådan en af de ting, jeg allermest betryder i mit liv. Det er, at jeg ikke har været til en Beyoncé-koncert nu. Og jeg skal til en Beyoncé-koncert, inden jeg dør. Det er sådan, ligger på min bucket list over de ting, jeg skal, inden jeg dør. Og der er søde baby, jeg bare sådan, nu er det sindssygt. Ja, den sang hedder jeg så. Den er så dårlig. Og så hende og Jaycees forhold. De er så søde sammen. Åh, ja. Jamen, jeg kan ikke få nok af Beyoncé. Giv mig mere, giv mig mere, giv mig mere. Jeg elsker Beyoncé. Altså, hun er jo Queen Bee. Der er jo ikke nogen, der kan slå Beyoncé. Altså, hun ligger på nummer et, og det har hun altid gjort. Det kan godt være, at Katy Perry og alle de andre kunstnere, der vil komme efter hende. Men de kan jo aldrig nå op på samme niveau som hende. Det er jo ikke muligt overhovedet. Jeg er ikke fan af mange mennesker. Det er jeg ikke. Jeg er faktisk næsten ikke fan af nogen. Jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt at være fan af nogen. Selvom at jeg har meget respekt for dem, der er det, så føler jeg selv det mærkeligt, fordi... Jeg føler det mærkeligt det der med, at jeg ved så meget om den person, og personen ikke ved, at jeg eksisterer overhovedet. Så er det lidt svært ved det der med at være fan af folk, ikke? Men Beyoncé, hende kan jeg simpelthen ikke lade være at være fan af. Jeg tror bare, at alle er bare glade for Beyoncé. Det er virkelig sjældent, man møder en, som ikke er sådan er specielt begejstret over for Beyoncé. Og sjældent er rigtig, rigtig sjældent nogen, der hader hende lige frem. Sådan, hvorfor skulle de gøre det? Hun har ikke gjort noget forkert. Bliver sådan glad og lidt misundelig på en eller anden måde, også på grund af, hun har bare det fedeste liv. Altså, hun har penge, og hun har et godt kærlighedsliv, hun har børn, og hun har et mega godt arbejde, og kan synge, og har kroppen, og hun har alt. Altså, hun er det smukkeste. Hun er en af de smukkeste mennesker i verden, synes jeg virkelig. Specielt nu til dags, der er så meget på Tumblr over det hele med, at man skal have tight gap, man skal have jitterdutterdatten, ikke? Og prøv at høre her, jeg smækker et billede af Beyoncé op i deres fjæs, ikke? Perfekt former. Hallo? Det burde være det folk. Altså, jeg synes ikke, der er nogen, der skal være ked af det med deres krop. Men hvis man virkelig skulle stræbe efter noget, så skulle det være noget, som der var så sundt og så flot. Jeg så godt skandalen med Beyoncés søster, som begyndte at slå og sparke Jay-Z i en elevator. Det så jeg. Og Beyoncé, hun stod bare i hjørnet og var sådan her fuldstændig iskold. Så blev overvågningskameraet ligget, og så kom det ud over det hele. Som ja, det synes jeg var mega tarveligt. Og så skrev Beyoncé på Twitter dag efter. Det hele ordnede vi okay igen. Det var bare en lille skænderi, vi havde. Og jeg står her og tænker, hvorfor siger du ikke, hvad skænderiet gik ud på? Ikke? Altså, vi vil gerne vide det. Alle familier har skandaler, det viser os bare, at de er menneskelige. Men jeg håber virkelig, at Beyoncé vil blive ved med at shine og være sådan en fantastisk god sangerinde, indtil hun dør. Jeg håber, hun bliver en ikon, som går igennem. Altså, at mine børnebørn kommer til at høre Beyoncé, ligesom sådan, jeg måske hører Elvis og sådan nogle ting. Altså, jeg håber, det bliver så stort. Jeg skal godt nok spille Beyoncé for mine børn og børnebørn. Men den skal bare have single ladies for fuld sprue i dagligstuen derhjemme. Det kan jeg godt love dig for.